วัดป่าภูข้อแอเชิมแต่เล็กลิดนอฟอุดรธานีบีฮีเลเทมเปิลเซียซอดนะฮะอุ้ยเอาสมศักดิ์ที่ฮาลีเวิร์ดอินรุนเดอินฟอร์แล้วมินอินโทรฟิล์มที่วอสอนองเซียงเอาที่ไอเดอร์เร็กที่เร็กที่ฟลอตเทมที่ไอเร็กที่เร็กที่ฟลอตเทมดูสิครับสิสอีเวกเลยเห็นนู่นห้าใหญ่lige muligheden for her at tage en lille snip af, hvad det er for noget, vi taler om. Det er nogle helt fantastiske naturområder, vi er i her. Og selve bygningsværket af tempel her er også i en høj kategori. Tempel her har knogler fra Buddha. Det er en af de ting, der er lidt specielt ved det tempel her. Og alt det kigger vi selvfølgelig på, når vi kommer videre med bondegårdsferie i Thailand. Det her det er det sidste tempelbesøg i dag, og grunden til, at vi besøger templer, det er jo selvfølgelig, fordi vi samtidig kommer ud og ser de her rigtig lækre landområder, som templerne ligger i. Når man har været med på fredagsturen her og besøgt de forskellige templer, vi har været med til i dag, så har man rigtig godt indblik i, hvordan et hjørne af nord for Udorn, altså Isan, det ser ud. Og det har været meningen med de 5 tempelture i dag, hvor der er en del naturparker, der er tilknyttet til de her templer. Så man får et rigtig godt indblik i, hvordan ser omgivelserne ud i Isan, og hvordan ser et uberørt område ud, som aldrig har været ødelagt eller smadret af krige. Det vil dagen i dag allerede starte op på at vise, når man tager med her på bondegårdsferie i Thailand. I morgen, der vil det jo være lørdagsturen, der tager vi ud og besøger en Adyan Gazet. Det vil sige en inspektør, der har landbrug, som kan fortælle alt om det thailandske landbrug. Vi tager ud og besøger ham, tager med i marken og får en opdatering, vi får en forklaring, vi kan stille spørgsmål om alt, hvad der har med landbruget i Thailand at gøre. Vi kommer ud og ser nogle plantager af forskellige art. Og han har sagt, at vi har mulighed for at komme ud og se malon plantager også. Ellers vil det være ris og altså det vil være ris, det vil være sukkerrør, det vil være mansabalang, altså roemarker, det vil være de forskellige ting, som man dyrker her i Thailand. Det er det, vi tager ud til i morgen. Efter i dag, vi har set en del af de her templer og områder i Thailand med bjerge, vand, sten, bevarede ting og templer, og hvad landet rent faktisk indeholder af rigtig, rigtig interessant ældre og gammel kultur. Et rigtig, rigtig spændende område af Thailand, det her, vi har været i dag, og jeg håber, at det har en interesse for jer derude, der godt kunne tænke sig at se enten det vilde liv af Thailand. Og her kan man jo se, når man følger med her på midt i billedet, at selv munkene har deres pligter med at holde templerne rene. Det er jo ikke en service, man får fra kommunen. Det gør man som munk her i Thailand. Det er helt normalt, at man selv holder gader og stræder rene. Og dem tager vi en snak med, lige så snart vi kommer på bondegårdsferie. Så har de jo deres hus nede bagved det her kuti. Og dem tager vi ned og besøger og giver dem nogle spørgsmål, får nogle svar, finder ud af, hvad er det for et liv, de fører her, og hvordan bor de her, hvordan har de det? Vandrer de, eller bor de her fast, eller hvordan er det ikke? Så hold nogle spørgsmål klar. Det er jo sådan lige en sidste del af turen i vores fredagstur fra bondegårdsferie i Thailand. Fortsat god dag, nu begynder det altså at regne igen. Vi ses.